Men allerførst så skal vi en tur til Odense, hvor Inge-Lise har slået tilpælene op. Ja, for vi synes jo, det kunne være rigtig interessant at få at vide, hvad børn går og laver sådan en helt almindelig torsdag eftermiddag her i det fynske. Derfor er vi gået ind i et børne- og ungdomscirkus, som hedder Cirkus Stjerneskud. Anders, hvad skal I lave her i eftermiddag? Vi skal lave trylleri, fakir og gøjl. Det synes jeg for eksempel lyder rigtig spændende. Det håber jeg også, I synes. Hvis I vil møde Anders og de andre cirkusbørn, så hold øje med os senere. Inge-Lise, vi vil holde øje med dig herude fra Studie 1, og som sagt, så vender vi tilbage til Inge-Lise lidt senere. I tv og aviser har man de sidste par dage kunne læse og høre en del om en mand, der hedder Nelson Mandela, der er på besøg her i Danmark. Nelson Mandela kommer fra landet Sydafrika, og han er leder af den organisation, der hedder ANC. ANC kæmper mod apartheid, det vil sige mod undertrykkelse, for der er undertrykkelse af den sorte befolkning i Sydafrika. For eksempel så har de sorte ikke engang stemmeret. Mange lande har de sidste år haft sanktioner mod Sydafrika, falder jeg. Så skal vi til Fyn en tur igen, hvor Inge-Lise jo er i cirkus, og til et hvert rigtigt cirkus, der hører der en fakir. Det er nemlig helt Mikkel. Her ligger en dreng på meget spidse nåle, og min medkommentator i dag, han hedder jo Anders her fra Cirkus. Anders, hvad er det, der sker her? Ja, Mads han ligger på et svømmebræt, og lige om lidt vil der blive lagt en flise på maven af ham. Og den vil blive slået over af en Sofie. Vi bliver nødt til at spørge, Mads, gør det ikke ondt? Jo, lidt. Du har mod på det, kan du holde lidt endnu? Ja. Okay, lad os se. Dam. Det er spændende. Wow, det var flot. Det var rigtig flot. Anders, du har lovet, at vi skal se noget mere her. Ja, her skal vi se Simon. Han vil nu fremvise den svævende kugle. Du siger fremvise. Er der en eller anden form for trick her? Ja, der er trick ved den tryllekunst, men det må man ikke sige i fjernsynet. Heller ikke, hvis vi presser? Nej. Det synes jeg er i orden, Simon. Du er dygtig. Tak skal du have. Vores næste nummer er Jeppe og Peter, som vil slå nogle ægte mursten over med ild i. Hvordan kan man nu vide, at de er ægte, fordi det andet var jo et trick? Det der er ægte, det kan jeg forsikre alle om. Og vi må se, jeg tror godt, det kan være lidt svært. Ja, det kan være svært. Når de er ægte, så er de meget hårde, og man kan opbrænde sig, fordi der er ild i. 3. gang er altid lykkens gang. Det håber vi så på. Nu er det her jo lutter og levende fjernsyn. Men jeg tror, at det var ganske flot. Vi skal videre. Vi skal nå at se det hele her. Vores næste nummer er Brian. Han vil nu fremvise, at han kan stå på hovedet på en campingstol. Det har han øvet sig i mange år, så han ikke falder ned. Hvis man falder ned, kan det have meget slemme følger. Ej, det er flot. Anders, sådan et cirkus her, hvorfor går I overhovedet i cirkus? Fordi det er sjovt. Og fordi man får et godt kammeratskab her. Hvor mange dage om ugen øver I? Man kan øve 6 dage om ugen, hvis man har lyst. Hvor meget øver du? 3 dage om ugen. Hvad laver du her, så når du øver? Jeg øver mig i mine klovnenummer og i ild- og i tryllekunstner. Det får vi desværre ikke lejlighed til at se, men der er vist noget med, at vi må se en enkelt ting til. Ja, vi må se nogen, der leger med fakler. Det er Danny, Brian og Mark, som vil vise nogle farlige fakkelnumre. Nu ved jeg, at det er rigtig ild. Har de der drenge overhovedet noget hår på armene? Nej, ikke efter de har vist det her, så har de faktisk ikke nogen hår på armene. Og her sluger vi ild. Ja, man skal passe på med at sluge ild. Fordi hvis man ikke læner hovedet nok tilbage, så kan man få svitset pandehårene af. Og det kan være meget farligt. Meget kan man lokke mig til, men ild, det sluger jeg altså ikke. Vi skal lige se en sidste ting. Ja, den sidste ting er René. Han kommer cyklende på den høje ethjulede cykel. Tak skal du have, Anders. Se, det var et eksempel på, hvad man kan lave en helt almindelig torsdag eftermiddag. Måske var det noget for jer at måske gå til cirkus eller et eller andet. Nu får I ikke mere for den her 25 øre.
Nej, men vi får lidt mere her fra studiet til gengæld. Det der med ild, det vil jeg også lige sige, det tror jeg også, man skal holde sig fra. Man skal i hvert fald have nogen, der ved noget om det, inden man begynder at kaste sig ud i den slags, for ellers så kan man få nogle slemme brændsår. Så skal jeg lige komme med en advarsel, fordi i det næste indslag, der kan der forekomme nogle ret voldsomme scener. Specielt skolelærer og politikere vil nok kunne føle sig stødt. Ja, så er det Brokboks-tid igen, og jeg synes, vi skal gå lige på med dagens første brev. Det kommer fra Linda i Hellerup. Hun skriver: Jeg skriver, fordi at Gentofte Kommunes borgmester Birte Philip skal have et skrald. Det er fordi, at hun har valgt at lukke min skole. Det vil sige, at skolen bliver spredt på 3 skoler,